Jeg har tænkt det meste af dagen, om jeg skal lægge den her video ud. Øh, der er meget, der taler for, og der er meget, der taler imod. Fordi det, jeg vil gerne tale om, det er faktisk noget, som, som forhåbentlig allerede er tænkt af de fleste forældre. Og derfor kan man godt øh, dømme mig ret hurtigt og sige, at det er sådan noget farsplæning. Jeg ved ikke, om, om det ord findes, men det skulle ikke undre mig. Øh, fordi det, jeg siger, er forhåbentlig for alle øh, velkendt og noget, I allerede har gjort. Men i dag har vi jo fået nyheden om, at Albert Dyrlund, YouTuberen, har mistet livet ved en tragisk ulykke i Italien. En meget voldsom historie, som jeg tror rammer de fleste, der læser den. En mand på 22 år skal jo ikke dø så tidligt. Men mange af dem, der læser den, er jo børn og unge børn og unge, der har fulgt Albert i tygt og tyndt. Og det må man virkelig sige, man har, for det har man kunnet de sidste mange, mange år, hvor han har haft sin YouTube-kanal. Og det, der har været unikt ved, ved netop dyrlån, det har været hans evne til at være umiddelbar, og være meget levende og meget impulsiv, og dermed har mange af dem, der netop har set hans øh, videoer, en klar fornemmelse af at være meget, meget tæt på ham og have set det ægte menneske, Øh, det, den ægte øh, Albert Dyrlund. Og det er forskellen i virkeligheden på den måde, unge og børn følger nogen på i dag, og så det som vi andre øh, gjorde. Og der tror jeg, det er meget vigtigt, at man husker i dag at tale med sine børn. Øh, og især børnene. Jeg holder en del foredrag for, for børn og for unge. Og det handler blandt andet om YouTube og om sociale medier og, og sådan nogle ting. Og det er hver gang, at der er nogle børn, især børn i folkeskolen, når der er spørgerunde, så er det altid dyrlån, de nævner, som en af dem, de følger, og en af dem, de synes virker meget oprigtigt. Øh, og det siger noget om den måde, man i dag følger øh, sådan nogen på. Jeg kan da godt huske, da Michael Jackson døde, jeg kan huske, da George Michael døde, jeg følte det nærmest som et personligt tab, da Kim Larsen døde, fordi det var nogen, jeg havde haft med mig hele tiden, og da jeg sådan Fældede en tårer over det, for det gjorde jeg faktisk over alle de tre, jeg lige har nævnt. Jamen, så var det jo ikke så meget personen for den. Vedkommende kendte jeg jo ikke, men det var over det, jeg selv havde øh, haft med det at gøre. Øh, den musik, der havde øh, været øh, soundtracket til hele min ungdom og meget andet. Det, der er forskellen, det er, at det er ret tydeligt, når man har med børn og unge at gøre inden for de her sociale medier og taler med dem om det. Den måde, de følger deres øh, idoler på. Det er jo meget nærværende. De kan skrive til dem. Mange af dem får ovenikøbet svar, for det er det, YouTuber blandt andet kan. De kan være meget, meget tæt på deres fans, på deres følgere. Og dermed bliver det faktisk en meget mere personlig relation, end den du måske som far og mor har haft til Kim Larsen, eller hvem det nu måtte være, du engang holdt meget af. Og derfor er der slet ingen tvivl om, at der sidder rigtig mange, især børn og også unge, som lige nu føler et tab, altså ganske enkelt føler et tab, at de har mistet en, der på en eller anden mærkelig måde var dem nær. Og der vil jeg bare sige, som en af dem, der, der netop har talt med mange inden for de sidste 10 år om lige præcis det her øh, i mine foredrag og efterfølgende, at der må I som forældre virkelig tage det alvorligt. Hvis jeres barn eller jeres unge menneske, som I har gående derhjemme, hvis vedkommende faktisk føler et tab, så skal man ikke sige, at du kendte ham jo ikke, eller sådan noget, men man skal tage det meget alvorligt, for det de føler er, at de faktisk har mistet noget, der var dem nært, noget de før kunne skrive til, og det er faktisk det samme som, hvis en i familien blev reddet fra dem. Og derfor er mit sikkert naive og dumme, og for nogle af os vedkommende vil I mene, at det er forældres planing, men mit råd og mit håb er, at I alle sammen lige holder ekstra øje med jeres unge og jeres børn i dag, fordi de har fået en barsk besked, og fordi at de jo straks søger til det medie, som de kender bedst. De er på YouTube netop nu, og jeg har været der det meste af dagen også, og set alle de videoer, der nu er lagt op, af alle mulige, som jo taler om, om Albert Dyrlund, øh, taler om det her forfærdelige, der er sket. Nogle græder, nogen fortæller om et, øh, et nærvær, og nogen fortæller øh, om, øh, om en god ven, fordi der også er mange af dem, der har, der har været hans nære venner, der har lagt noget op. Og det er så den hjælp, jeres børn lige nu får. Det er gennem alle mulige lige så voksne mennesker som, som, øh, som Albert, hvor man hører deres øh, fortælling. Og den er måske ikke lige præcis de ord, man har brug for. Og derfor vil jeg bare indtrængende bede jer om at tale godt med jeres børn. De har brug for at tale med en voksen. De har brug for at tale åbent og ærligt og kunne øh, lette det, de nu måtte have på, på, på deres hjerte, efter de har fået den her besked. Og det sidste, man må tro som forældre, det er altså, at det jo ikke er en, de kendte. Det er jo bare ligesom, hvis jeg mistede Kim Larsen. Nej, det er det ikke. Øh, fordi her, der er der en ganske enkelt, en meget naturlig øh, connection mellem børn og unge og youtuberne. Så Ja, det var sådan set bare det. Jeg håber ikke, I ser ned på det. Jeg, jeg, jeg ved godt, det kan virke banalt, det her, har du talt med dit barn i dag og sådan noget, men, men jeg må bare sige efter alle de fordrag, jeg har holdt især for børn, at Albert Dyrlund var noget ganske unikt for dem. Han havde en speciel stil, han havde en lige på og meget ærlig form, som ret faktisk gør, at jeres børn måske i dag reelt har haft et tab. Så det var bare det. Jeg håber ikke, I ser dårligt på mig af den grund, men det var det, jeg egentlig havde på hjerte, og så så skal man jo nok bare få det sagt. hermed gjort. God aften.